Hej, jeg hedder Lise, og jeg elsker at lave kage. Her i denne lille film vil jeg vise, hvordan man laver en fantastisk marengsbombe, der hedder Spanish Windtorte. Man laver noget marengs efter en opskrift, masse marengsmasse, og så skal det sprøjtes ud. Der skal både sprøjtes til låg og ringe til sider. Og så skal de bages første gang. Så skal de klistre sammen med mere marengsmasse og bages igen. Og når de hænger sammen, så tager man dem ud, og så putter man endnu mere marengsmasse på siderne for at glatte. Og pynter låget og bager igen. Og pynter siderne og bager igen. Og til sidst, så har man altså en marengsæske, som er helt fantastisk. Den kan man så gøre lidt ekstra lækker ved at putte lidt chokolade, både på indersiden af selve boksen og på indersiden af låget. Og så kan man fylde den med flødeskum og frisk frugt, og så er det bare helt guddommeligt. Og nej, der findes ikke en måde at spise den på, så det ser yndigt og elegant ud. Men det smager altså vidunderligt alligevel. God fornøjelse.